Hvad ser vi? Åh. Hvor er den så? Der står der ikke lige nu. Deroppe. Hmm? Må jeg se hende på at komme derinde? Ja, må du se. P.S. Hvor har du fundet det henne? Nej, det er ikke P.S. Det er N.S. Nå, N.S. Ja. Hvad for en synes du? Hvad for en står der nu? Ikke, det siger ikke noget. N.S. siger ikke noget. Hvad for en synes du der nu? Det synes jeg også. Det er måske ikke sådan en der. For den er den ikke. Men den her nu.